Hej og velkommen til. I dag skal vi kigge på et flow med en fugtsensor, så vi kan undgå skimmelsvamp på badeværelset. Til at starte med kan vi lige kigge på, hvilken sensor jeg bruger. Og der bruger jeg den her Wyomi Mia Smart Temperature and Humidity Sensor. Men jeg skal nok lige smide et link ned i description. Og ellers så er den forholdsvis nemmere at finde på AliExpress. Men lad os komme i gang med at få lavet flow. Vi laver lige en ny her, og kalder den for fugtsensor. Og så siger vi, når luftfugtigheden på badeværelset ændrer sig. Og så fordi, at ude på selve det kort der, har ikke nogen settings af nogen slags. Så vi bliver nødt til at gå ind her og sige, at vi vil godt have noget logik. Og så vil vi gerne have R større ind. Og siger luftfugtigheden er større end 60. Og 60, det er fordi, at når den er over 60, så er det der, hvor der begynder at kan forme sig skimmelsvamp. Så den skal vi helst holde os under. Så laver vi et then card, hvor vi gerne vil sende en push-besked. Og jeg vil gerne sende til mig selv. Og vi skriver luft fugtigheden på badeværelset er. Og så sætter vi lige et tag her, og luftfugtigheden. Der bør luftes ud. Og save. Så har vi et meget simpelt kort, eller et meget simpelt flow, som tjekker luftfugtigheden, og som sender os en besked, lige så snart den er over 60. Problemet er så, at nu vil den bare sende os en besked, hver gang, at der sker en ændring, og den er over 60. Og det gider vi jo ikke have. Vi vil kun have beskeden én gang, og så når først vi så har luftet ud, og den har sænket sig igen, så hvis den så stiger igen, så vil vi gerne have besked igen. For ellers kan man nå at få rigtig mange beskeder. Det prøvede jeg til at starte med. Derfor skal vi så ind på telefonen, eller i developer mode, under tools og app settings, og så ned under, Better Logic, der. Og så oprette en boolean, og i det her tilfælde, der har jeg lavet en her, der hedder fugtsensor. Og det jeg så gør tilbage over i flowet, det er, at jeg sætter her i and, sætter jeg også en better logic is true, og den vælger lige fugtsensoren, og så er det sådan set lige meget, om du bruger true eller false. Nu bruger jeg lige false i det her tilfælde. Og hernede i den, der sætter jeg så boolean'en til fugtsensor til true. Sådan der. Save. Så laver vi så endnu et flow. Den kan vi kalde for fugtsensor resetting. Og vi siger, når luftfugtigheden ændrer sig, og logic er mindre end, og så vælger vi igen heroppe i toppen, at det er luftfugtigheden, det drejer sig om, og jeg sætter den så lidt lavere hos mig, sådan så den når at falde lidt, sådan så den ikke bare ligger lige på grænsen og er de 60 og ryger op og ned. Men jeg sætter den lige lidt lavere, og så siger vi også, og det var så better logic, is true, og det var fugtsensoren, så skal du sætte den til fugtsensoren, sætte den til false. Sådan der. Save. Det vi så har lavet nu, det er med den første her, at når luftfugtigheden ændrer sig, og luftfugtigheden er større end 60, og
vores variable, den er, hvad hedder det, false, så sender den en besked om, at der bør luftes ud, hvor den også skriver værdien i med, hvad hedder det, hvilken luftfugtighed den har pt. Og så sætter den variablen til true, sådan så at den ikke fortsætter med at give besked, hver gang den stadig ændrer sig, og den er over 60. Og i den anden her, der har vi så det modsatte, at når den ændrer sig, og vi er nået ned under de 55 igen, og den allerede har sendt en besked, så ændrer den, hvad hedder det, variablen igen. Derefter er den så igen klar til at, hvad hedder det, at kunne triggers igen, hvis man siger, den næste går i bad, eller hvad det nu end er, der trigger det. Og inden I smutter, så kan jeg lige tease for, at der også snart kommer video omkring netværk, primært Ubiquiti, men både netværk og server og den slags setup. Det ændrer ikke på, at der ikke også stadig kommer video omkring Homey og automatiseringer og flows osv. Det vil bare netop være lidt bredere teknisk på alle de underlige ting, man kan bygge sammen i ens hjem, så vi ligesom får helheden med i de tech-ting, der ligesom er flettet sammen, og ikke kun en lille del af det, som det er nu. Og I kan også glæde jer til, at der også kommer medværter, så det ikke kun er mig alene. Om det så lige bliver, hvor vi er på skærmen samtidig, eller om vi laver individuelle videoer, eller hvordan vi kommer til at være, det har vi ikke helt fundet af endnu, men det bliver i hvert fald spændende, så tag og følg med.